Hey, jeg hedder Jakob, og jeg vil godt vise trylleshow. Der er lidt langt ude for køkkenet, men det må I bare prøve at overhøre. Nu skal I se her. Her, der har jeg spardame. Og her, der har jeg hjerterdame. Okay. Jeg blander lige bunken en gang. Okay, se her. Lad os bare sige, at vi stopper her. Okay? Og lad os bare sige, at vi stopper her. Jeg skal finde parrene. Det vil sige, at jeg skal finde hjerterkongen og sparkongen. Her, der ligger hjerterkongen. Og her, der ligger sparkongen. Det var den første. Så er der sådan et stykke papir her. Et enkelt stykke papir, som jeg nu vil rive i stykker. Og for at det bliver helt igen papiret, så skal jeg lige mase det sammen. Okay. Sådan. Helt vildt, hva'? Det var den anden, jeg havde. Så har jeg den her. Som I kan se. En ring. Nu skal jeg lige ordne på her. Den havde jeg ikke lige set. Så skal jeg lige have de her mønter her. Jeg lægger 2 mønter der. Og så gør jeg sådan her. Jeg skal have den her mønt herhen. Vildt, hva'? Se her. Jeg har en mønt her. Den ligger her. Jeg skal have mønten til at forsvinde. Okay, er I klar? Det gør jeg vel, at jeg bare maser mine fingre ind. Jeg skal bare mase. Og der forsvandt den. Helt væk. Vildt, hva'?
Så har jeg den her. Vi ved jo, at en tændstik kun kan tændes én gang. Men så se her. Okay. Se her. Nu vil jeg tænde den igen. Nu vil jeg tænde tændstikken igen. Vildt. Det var det jeg havde for i dag. Jeg håber I kunne lide videoen. Vi ses.